Hvis jeg siger James Bond, så forventer jeg ikke, at det første, der falder jer ind, er Hjørrings borgmester Arne Bolt. Men det har to unge fyre fra Hjørring tænkt sig at lave om på. Momentum består af to unge drenge, som er enormt passionerede omkring det at lave videoer. Hvordan starter man en virksomhed, som man kan leve af? I dag så vil Gustav og jeg fortælle vores historie omkring, hvordan vi startede Momentum, og hvordan vi er kommet til her, hvor vi er i dag. Altså vi går virkelig meget op i at gå den sidste ekstra mil, for at produktet skal blive lige en tand bedre, end hvad man måske havde forventet eller regnet med. Sidste ekstra mil. Sidste ekstra mil. Vi skal spole tiden tilbage til 2016. Der var der to unge fyre, som hed Gustav og Markus. Vi ville gerne lave en virksomhed, hvor vi lavede videoer til andre virksomheder. Vi fik så muligheden for at holde et oplæg for en masse erhvervsfolk på noget, der hed Igangsæt. Men inden vi kunne præsentere virksomheden, så skulle vi have noget materiale, vi ligesom kunne vise frem. Og tidligere så havde vi en masse pinlige YouTube-videoer, men vi havde ikke noget, som vi havde produceret sammen. Og derfor så gik vi ud til 5 forskellige erhvervsdrivende i Hjørring og spurgte, om de havde lyst til at få en gratis video, hvor at vi så mod at lave videoen kunne bruge den til den her præsentation og bruge den på vores hjemmeside. Så var der hele issueet med at få lavet en virksomhedsidentitet. Vi snakkede meget om, hvad vi skulle hedde for at finde et fedt navn. Og vi brugte faktisk ret lang tid på at tænke over, hvad skal vi hedde? Skal det være noget med gratis film 1, 2, 3? Eller? Det endte med, at vi gik lidt over i sådan at kigge på sådan latinske ord. Og der fandt vi sådan et ret fedt latinsk ord, der hed Movimentum. Og det tænkte vi egentlig, det passede egentlig ret fedt, fordi at det lød som rimelig sejt. Og det lød som Momentum. Og det lød som movie, altså film. Og så ligesom kombinationen af de to ord på en lidt sjov måde. Jeg kan huske, vi var virkelig spændte på, hvordan præsentationen skulle gå for de her erhvervsdrivende i Hjørring. Og det gik egentlig rigtig fint. Vi fik god feedback på vores virksomhed og det arbejde, vi havde lavet. Dagen efter oplægget, så skulle vi tilbage på skolebænken. Lige pludselig så ringer min telefon, og det er Morten Kær fra Føtex. Og han spørger, om vi kan producere 4 videoer for ham. Jeg svarede ham, at det ville vi rigtig gerne. Føtex, det var vores første rigtige kunde, og vi har aldrig prøvet at have en kunde på den måde før. Så det var også lidt en oplevelse, og der var nogle ting, vi skulle lære. For eksempel, hvordan man laver et tilbud, og hvordan man forhandler en pris hjem. Der blev lavet nogle avisartikler omkring os. Generelt bare sådan en rigtig god booster, som ligesom fik os ud på kortet. Et af de cases, som vi selv er rigtig glade for, det er vores arbejde hos Vendsyssel, hvor vi har været inde og optage sådan nogle forskellige optagsvideoer til deres forskellige kampe. Og det genererede en hel masse likes på Facebook, fordi her der kan man virkelig se, hvordan en video kan fungere som sådan et redskab til ligesom at gejle en stemning op. Det næste store, der skete for os, det var, at vi tog fat i en gut, som hed Andreas Matthew. Ham vidste vi, han havde en del forskellige kontakter rundt omkring i Hjørring og i Nordjylland. Og det viste os faktisk, at han havde gang i et projekt, der hed Hjørring Live for Hjørring Kommune. 3, 2, 1. Hvor de skulle bruge en video, hvor Arne Bolt han skulle være hovedrollen. Og han skulle lave et eller andet sjovt. Det var en tradition, de havde, hvor de så forlade den her video, som blev vist til eventet. I love Hjørring. Hjørring Live, det er et pragt eksemplar på den her storytelling her, som Gustav og jeg, vi øvede os på, uden faktisk at vide det helt tilbage i 2009, hvor vi lavede vores første video sammen. Målet i sigte. Hvis vi lige spoler tiden tilbage til 2009, så var vi begge to i folkeskolen. Vi gik parallelklasse sammen. Vi havde begge to hver vores pinlige YouTube-kanal, som vi egentlig blev drillet lidt med over i skolen, fordi vi lavede nogle videoer sammen med vores venner, og vi syntes, det var virkelig sjovt. Fordi de videoer, vi lavede dengang, de var selvfølgelig ikke særlig professionelle. Men de havde en hel masse kreativitet, og det var ligesom på den måde, at vi ligesom lærte at tænke lidt ud af boksen i forhold til video og være lidt kreative.
Vi fandt på den idé, at Arne Boel skulle være sådan en lidt James Bond-agtig rolle. Måske James Bond blandet med Donald Trump, hvor han rendte rundt med sådan en lyserød plastikpistol og sagde... Let's make Hjørring great again. Jeg holdt mit studentergilde dagen før, vi skulle optage med Arne Boel på hans kontor. Så jeg endte med at få en halv time søvn, hurtigt i bad, og så op på Arne Boels kontor og optage en hel dag. Det gik heldigvis rigtig godt, men det var også lige lidt presset. Og det blev jo en ret stor viral succes i Nordjylland. Og det resulterede faktisk i, at vi fik et lille spot på TV2 Nord, hvor at jeg blev interviewet omkring videoen. Hvis jeg siger James Bond, så forventer jeg ikke, at det første, der falder jer ind, er Hjørrings borgmester Arne Boelt. Men det har to unge fyre fra Hjørring tænkt sig at lave om på. De forfølger i øjeblikket drømmen om en karriere inden for filmverdenen, og de har derfor med inspiration i James Bond lavet en lille video, der skal skyde studiestarten i Hjørring i gang. Velkommen til vores kontor her på Movimentum Films. Det er sjovt at tænke tilbage på den der udsendelse, hvor jeg åbner op, og så står jeg bare inde på, mit værelse, og så siger jeg velkommen til vores kontor eller sådan noget. Gustav og kammeraten Markus Hasselgren, som netop nu er på rundrejse i Mongoliet, gik begge ud af 3.G i sommer, og de satte sig alt på filmen. Hasta la vista, baby. Det gav en rigtig fed respons fra folk rundt omkring, fordi at de så os ligesom på tv, og de fik øjnene op for, at der var de her unge fyre, som lavede anderledes videoer. Og det gjorde faktisk, at vi fik en hel masse opgaver rundt omkring, også lang tid efter, fordi folk de havde set os i forbindelse med Hjørring Live. Efter Gustavs interview i TV2 Nord, så ringede Hjørring Erhvervscenter til os, fordi de hørte, at vi gerne ville have en kontorplads i Hjørring. Og det var starten på et rigtig godt samarbejde, som vi havde sammen med dem, hvor vi var i deres kontorfællesskab Garagen i 2 år. Det var en rigtig god plads for os ligesom at komme ind i det her game her og udvide vores netværk. Vi var lige kommet ud af gymnasiet, og vi skulle til at tænke på, hvad skal vi lave nu? Og der var Hjørring Live med til ligesom at overbevise os om, at det her det er faktisk noget, vi godt kan lave fuld tid og lave som et arbejde. Og det var så også en af de grunde til, at vi så valgte at gå videre med Movimentum senere hen på fuld tid og gå all in. Hvad for nogle cases har Movimentum arbejdet med? Vi har arbejdet med Vendsyssel FF, Føtex, Menu og senest her EUC Nord. På det her tidspunkt der var det under et år efter, at vi havde startet virksomheden. Og vi var allerede etableret, vi havde et godt netværk, vi havde masser af opgaver. Vi var også rundt på forskellige skoler og holde oplæg omkring, hvordan det er at være iværksætter. Og det synes jeg altid, det har været en super kanon oplevelse at prøve at inspirere nogle andre, fordi jeg kan godt huske, hvor stor en inspirationskilde sådan nogle oplægsholder, de har været for mig. Det, der er, når man begynder at blive etableret, det er, at der også følger noget ekstra ansvar med. Og det måtte vi erfare på den hårde måde i forhold til, at vores udstyr kunne gå i stykker, og man skal have en forsikring. Det var vi ikke lige klar over. Men det fandt vi hurtigt ud af at 2 omgange. Første gang var, da vores elskede kamera gik i stykker. Der skulle vi lave en opgave for Metropol, hvor deres maskot, Metropolle, han cyklede rundt på en cykel, og han skulle cykle direkte ind mod kameraet. Og af en eller anden grund, så havde vi ikke forudset, at han ikke kunne se noget inden det der kostume, og han selvfølgelig bare cyklede direkte ind i kameraet. Og det faldt så ned og gik i stykker, men som I kan se, så har vi det fået det tilbage igen. Men det tog bare lige 3 måneder, hvor vi skulle sende det til Polen, for at det kunne blive fikset. En anden ting, der gik galt, det var, da vi skulle prøve vores splinter nye drone, som vi lige havde købt. Vi stod oppe i det her tårn her, som var omkring 10-20 meter højt, og dronen den fløj lige nøjagtigt 30 cm. Så ramte den ind i det her rækværk her, og så faldt den helt vejen ned på jorden. Vi filmede selvfølgelig, mens det skete, og derfor så fik vi Markus' chokreaktion, da han kom til at flyve den ind i gelandet. Det er simpelthen ægte horror, vi ser i hans ansigt. Det gik rigtig godt. Vi lavede blandt andet en national tv-reklame, som kørte på alle TV2's kanaler for rejsebureauet Happy Days. På det her tidspunkt der blev vi også nomineret til Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award. Vi fik også et nyt kamera. Vi havde en masse super fede projekter i pipeline, men så ramte corona. Alle i Danmark er
berørt af situationen. En situation, der kun kan betegnes med ordet ekstraordinær. Fra at have en rimelig fyldt kalender, så blev hele vores kalender ryddet. Og det gjorde, at vi var nødt til at kigge ind af og tænke på at gøre nogle ting bedre, som for eksempel vores egen hjemmeside, lave en opdateret version af den og forbedre nogle forretningskoncepter. Når man bor ude og er afhængig af en indkomst, så er det jo lidt scary, kan man sige, at man lige pludselig mister hele det grundlag, som man har bygget sin økonomi på. Under corona så fik vi mulighed for at lave en tv-reklame for Toppen af Danmark, som skulle køre på TV2's regionale kanaler. Filmen for Toppen af Danmark var et super fedt projekt, fordi vi fik igen mulighed for ligesom at vise, hvad vi kunne. Hvis vi kigger helt tilbage til Jørgen Live, så var det ligesom kvalitetsmæssigt sket en forbedring. Vi har fået bedre udstyr, men vi er også bedre til at optage. Og det synes jeg virkelig, det her er et projekt, der ligesom viser, hvad det er, vi kan. En anden ting, vi begyndte at få øjnene op for, det var, hvordan man kunne bruge video til ligesom at imødekomme de udfordringer, som coronaen medbragt. Det viser nemlig, at der var mange virksomheder, der havde behov for at lave ting virtuelt lige pludselig. Og det er jo noget, som video egner sig virkelig godt til. Så selvom at året egentlig startede med at være rigtig ringe, så begyndte vi at lave noget livestream. Vi begyndte at lave nogle åbent hus arrangementer, hvor vi optog videoerne på forhånd for uddannelsesinstitutioner rundt omkring. Og det gjorde faktisk, at vi til sidst, selvom at vi havde haft den her virkelig hårde start på året, så endte vi alligevel med at nå vores mål for vores omsætning. Den her video er blevet optaget i januar 2021, og vi har lige haft vores 4-års fødselsdag, og vi er lige flyttet ind på et nyt kontor her i Vestergade i Aarhus. Vi har allerede en masse spændende opgaver i støbeskeen, og det glæder vi os til ligesom at komme ud og lave de her fede projekter her, ligesom vise, hvad det er, at vores videoer de kan. Så det bliver et spændende 2021.